Så er det den 27. januar 2012, og Emil Salser, han har en fantastisk tale, han gerne vil fortælle om en lille dreng, der hedder Thomas Holst. Ja, Holst. Den her gang er det dig. Jeg synes, du er en fyr af karakterer. Og desværre så har jeg jo nogle ting på hjertet, som jeg i dagens anledning godt kunne tænke mig at få ytret. Så vi ligesom får de sten fjernet fra vores venskabelige forhold. Og i den forbindelse så er jeg blevet opfordret til at holde tale fra Fie med fokus på de negative sider. Ja. Men til at starte på, så vil jeg godt lige komme med en bekendelse. I starten, da jeg kendte dig lidt på afstand, der tænkte jeg for rent faktisk, ham Thomas, han er sgu en til et udmærket fyr. Også selvom der selvfølgelig var nogle signaler, der fik en til at stille spørgsmålstegn omkring, hvorvidt der er tale om intelligent livsform. Altså, jeg vil bare tage det surrealistiske pindsvine hår, usammenhængende talemåde, og ikke mindst din lost t-shirt i betragtning. Ja. Men som tiden skred frem, har du udviklet dig til et grimt, klamt, overvægtigt monster, som folk kun holder af med ren sympati. For det kommer nok ikke til nogen store overraskelse, at Thomas Holst aldrig bliver til noget. Du er allerede godt på vej ned ad samfundets sociale rangstige. Du har fået frataget dit kørekort grundet selverkendt spritkørsel. 2. Du har problemer med at klare din HD. 3. Du kun accepterer de sociale omgangskredse ved at have rollen som den overdrevet stupide klovn. Din eneste forsvarsmekanisme i forhold til din elendige situation er trøstespisning. Men denne kunst mestrer du til gengæld til perfektion. Dette har med tiden resulteret i, at du nu står for 25% af McDonald's Randers omsætning. Og du går jo helst ikke hjem uden et par poser chips i lommen, jo. Ja. Men når det så er sagt, så synes jeg så til gengæld også, at jeg har haft mange glæder ved at være vidne til din manglende forstand på sociale normer. Det har været en fornøjelse at lægge øjne til 100 kilo Holst, som i kraftig beruset tilstand truer 16-årige piger med grov voldtægt. Det har dog også i nogle sammenhæng givet noget bagslag, f.eks. da vi var oppe i Aalborg, og du kokblokkede mig og stripperen der, fordi at du lige synes, at hendes kat og hendes hesteplakat var lidt mere interessant. Ja. Men det lærer man jo at tage med. For i et venskab med dig, så får man hele pakken, hvis altså man ser bort fra stabilitet og intellektuelle udfordringer. Det bringer mig videre til mit næste punkt, som er et citat fra Thomas Holst ham selv. Hvis jeg skulle vælge imellem en tiger eller 1000 næres overlevelse, havde jeg valgt tigeren, for tigeren den æder nærerne. Nogle mennesker mener jo, at idiotisk dumme mennesker godt kan have et stort og menneskeligt hjerte. Men med henblik på Thomas Holst, der vil jeg i høj grad kunne afkræfte dette. Du besidder jo ingen som helst tænkelige former for værdier eller kvalitet. Og når det er sagt, så skal vi huske på, at vi nu lever i et videnssamfund. Men en ting har jeg sgu lært af dig, Thomas Holst. Og det er, hvad man ikke ved, har man ikke ondt af. Men flugten fra alt ansvar har du jo skrevet under på, i og med, at du har fået tatoveret en telefon. Men jeg håber blot, at du får et opkald fra virkeligheden, for det ser fandme skidt ud for dig. Men på den anden side, så kan vi jo altid sige, at din sørgelige tilværelse heldigvis snart får en ende. Da det blot er et spørgsmål om meget kort tid før fedtvævet kommer til dit hjerte. Og fordriv det sidste liv i din meningsløse tilværelse.
Hvor gør det Men udover det her, så synes jeg, at du er en anden tiders fyr. Jeg håber bare, at der er nogen, der banker lidt fornuft ind i den deforme øksepande, du har. Fuck, det er sindssygt, det der. Nå, det er sygt. Fuck, det er sindssygt. Sådan der.